i dag, tredje søndag efter påsken. Evangeliet, som vi skal høre om lidt, det er hentet fra Johannes evangeliet. Det tager os med til tiden før påske, til den aften, hvor Jesus er sammen med disciplene, spiser sit sidste måltid med dem, vasker disciplenes fødder og ikke mindst forbereder dem på påsken og hvad påsken skal betyde for dem, og man kunne sige for os. Vi vil høre Johannes evangeliets fortælling. Jesus sagde, jeres hjerte må ikke forfærdes. Tro på Gud og tro på mig. I min fars hus er der mange boliger. Hvis ikke, ville jeg så have sagt, at jeg går bort for at gøre en plads rede for jer. Og når jeg er gået bort og har gjort en plads rede for jer, kommer jeg igen og tager jer til mig, for at også I skal være, hvor jeg er. Og hvor jeg går hen, derhen kender I vejen. Thomas sagde til ham, Herre, vi ved ikke, hvor du går hen. Hvordan kan vi så kende vejen? Jesus sagde til ham, jeg er vejen og sandheden og livet. Ingen kommer til faderen uden ved mig. Kender I mig, vil I også kende min far, og fra nu af kender I ham og har set ham. Filip sagde til ham, Herre, vis os faderen, og det er nok for os. Jesus sagde til ham, så lang tid har jeg været hos jer, og du kender mig ikke, Filip. Den, der har set mig, har set faderen. Hvordan kan du så sige, vis os faderen? Tror du ikke, at jeg er i faderen, og faderen er i mig? De ord, jeg siger til jer, taler jeg ikke af mig selv, men faderen, som bliver i mig, gør sine gerninger. Tro på mig, at jeg er i faderen, og faderen er i mig. Hvis ikke, så tro på grund af selve gerningerne. Så lyder Herrens ord. Du skal ikke tro, du skal vide. I hverdagen, hvor vi er præget af tanken om konkret, verificerbar viden og fornuftens resonemanger, siger vi igen og igen, du skal ikke tro, du skal vide. Ikke mindre end fire gange i det lille udsnit af Johannes evangelie, som jeg læste, lyder det, måske ret provokerende for os moderne mennesker. Tro. Tro på Gud en gang. Tro på mig, altså Jesus, to gange. Tro på grund af gerningerne en gang. Det er en markant opfordring, der lyder til disciplene dengang og lyder til os i dag. Men hvad er tro, og det er at tro for en størrelse i kristen forstand? I Bibelen, der vrimler det med fortællinger om tro og troende mennesker. Enkelte steder er der også en slags teoretiske bud på, forklaringer på, hvad tro er. I Hebræerbrevet for eksempel læser vi, tro er fast tillid til det, der håbes på, overbevisning om det, der ikke ses.
I Efeserbrevet formulerer Paulus, for at den nåde er I frelst af tro, og det skyldes ikke jer selv. Gaven er Guds. Reformatoren Martin Luther, hvis idéer er fundamentet for vores evangelisk-lutherske kirke i Danmark, siger, og her hælder han sig op af Paulus' tankegang, frelsen skyldes troen alene, men troen er ikke menneskets egen præstation, men en nådegave fra Gud. Når det lyder tro, så er det på den ene side, som om vi skal gøre noget, præstere noget. Og på den anden side handler det om, at Gud igen og igen giver os evnen til at tro. Gud begaver os med evnen, følelsen, fornemmelsen, erfaringen, hengivelsen, som rummer og er troen. Den store danske ordbog siger om tro, at tro er grundholdning af tillid i religiøs forstand, menneskets hengivenhed til Gud eller guddommelige, transcendente magter, vækst eksistens, man er sikker på, skønt man intet kan vide derom. Og hvad er så indholdet i den tro, som Jesus opfordrer til? Det handler om inderlig tiltro til Gud, som skaber og opretholder af livet. Om tillid til, at Jesu liv, død og opstandelse betyder noget, er en proklamation af Guds gode hensigter, af Guds evige omsorg og nærvær i livet og efter livet, i døden, af Guds evige tilgivende kærlighed. Der er især tre formuleringer, tre bibelord, som aldrig slipper mig, eller som min gudgivende tro igen og igen vender tilbage til. Det er den lille bibel i Johannes evangeliet, hvor det lyder, for således elskede Gud verden, at han gav sin indbårne søn, for at den hver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Og det er det følgende ord, det følgende vers, som i øvrigt i sin tid var mit konfirmationsord. Her lyder det, for Gud sendte ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden skal frelses ved ham. Og endelig er der det tredje bibelord, som jeg altid vender tilbage til. Du skal elske Herren din Gud af hele dit hjerte og af hele din sjæl og af hele dit sind. Det er det største og det første bud. Men der er et andet, som står lige med det. Du skal elske din næste som dig selv. Amen. Folde hænderne og sammen bede. Kære Gud, Fader, Søn og Helligånd, skaber, frelser og trøster, vor himmelske forældre, vor bror og vor varme, trøstende favn og stemme. Gud, hjælp os til at tro på dig. Giv os som en gave troens evne, så vi elsker dig, vor Gud, af hele vores hjerte, af hele vores sjæl, af hele vores sind.
og så vi formår at elske vores næste som os selv. Gud, vi beder, nedkæmp den verdensomspændende coronaepidemi. Helbred alle, der er smittede med og syge med covid-19. Giv mod til ensomme og isolerede. Hold modet oppe hos alle, der gruer for følgerne af pandemien. Gud, vi beder, helbred, lindre og trøst alle, der har ondt i livet og plages af sygdom i krop og sind. Giv døende ro i sinden. Hjælp sørgende på vej. Giv dem livsmod og lad dem finde støttende fællesskab. Lad ensomme, fattige, sultne, folk ramt af katastrofer og ulykker få hjælp. Stop al forfølgelse rundt om i verden. Skab plads til alle og frem fred imellem generationer, nationer, etniske grupper og trosretninger. Gud, vi beder for folketing, parlamenter, regering og myndigheder, virksomheder og deres ledelse og bestyrelser i hele verden, og særligt i Danmark. Inspirer alle med magt og indflydelse til at tage beslutninger til gavn for lande og befolkninger, virksomheder og medarbejdere. Gud, vi beder for det danske kongehus. Vi beder for Folkekirken, Aarhus Stift, Skanderborg Provsti og Skanderborg Sogn. Vi beder for kristne kirker og menigheder i hele verden. Gud, lad os få en forsmag på paradis allerede her i livet. Indgyd os mod på livet, selv i svære og umulige situationer. Styrk troen på, at der engang i en ukendt fremtid er en plads til os alle i det evige paradis. Gud, hør os, når vi sammen beder den bøn, som Jesus lærte os. Vor Far, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lade sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Amen.